hendes verdensforbrugertip har vi Karina Rørlykke. Ja, og vi har helt personligt herinde. Og du siger, at man bare kan lave kaffe ved at stjæle andres, når man er på besøg hos dem. Nej, jeg siger, at man kan gå i baghaven og grave jord op, og så putte det ned i kaffemaskinen, og så bare presse det af, når man kaffe. Det smager ligesom kaffe. Og så er der også vitaminer i det. Nå, men det var fordi... og sådan noget. Protein, eller hvad? Ja. Okay. Men det er fordi, der ligger et brev her ved siden af. Nå, det er fra Karina Roslyng. Og hun skriver, at det er smartest at tage af andre folks kaffe. Det er det også. Det kan jeg sige dig. Det er meget smart. Et grænkort til dig.